Book dit møde eller konference hos Nordisk Filmbiografer. Hej med jer. Skal I holde en konference? Så synes jeg, I skal gøre det her i Nordisk Filmbiografer. Hvorfor, spørger I? Det skal jeg fortælle jer. Kom med. Nordisk Filmbiografer er landsdækkende. Hele 24 biografer, 164 sale og 17.500 sæder. Helt unikke rammer for jeres næste møde. Og helt fantastisk kaffe. Og der er rigtig gode muligheder for branding på vores foyerskærme. Behagelige stole, state-of-the-art lyd og kæmpe lærred. Biografsalen er bygget til formidling, og udsigten, den er der ikke noget galt med. Jeg er stolt af at præsentere high-end billede- og lydkvalitet og ekstremt godt wifi. I foyeren arrangerer vi god mad og drikke fra de allerbedste leverandører. Skræddersyede forplejningsmuligheder, præcis som I ønsker det. Vi har rammerne, og I har gæsterne. Lad festen begynde. Kontakt os på nfbio.dk. Wow!